Hej alle sammen, og velkommen til i dag. Der sidder vi inde på New Age, og det her er simpelthen dag nummer 12. Simpelthen, og det er den 12. december, halvvejs på den her serie, og jeg vil sige, jeg har klaret det godt. Daily upload i 12 dage, det tror jeg aldrig, jeg har gjort. Så det er kun takket være jer derude. Jeg kan godt mærke, at jeg får sådan 300 visninger på hver af de her 300-400 visninger. Og selvfølgelig vil jeg ønske, at jeg kunne få mere, men selvfølgelig er det julekalender, og jeg kan godt forestille mig, at rigtig mange ikke gider se det. Men jeg fortsætter 12 dage mere, og eller jeg vil prøve mit bedste. Måske kommer der til at være nogle dage, hvor jeg ligesom kommer til at glemme det, eller kommer til at uploade det senere. Selvfølgelig kommer der en video ud, men så kommer den ud senere, men det vil jeg så informere jer om til, det tid, til det, den dag, altså, ikke? Men, dag 12, og lad os starte ud. Godmorgen, julemanden har givet dig en opgave. Du skal ud i skoven, og der skal du finde det forladte værksted. Vi mødes derovre, nissen. Okay, så vi er ude i en skov. Ja, og så skal vi finde det forladte værksted. Jamen, det kører vi med. Vi kan nemt finde vejen. Nemt. Det skal ikke være det. Det skal overhovedet ikke være det. Så ja, vi skal vel bare ud. Jeg tror ikke, der sker et helt store. Jeg håber ikke, det her er en kæmpe skov. Det må det meget gerne lade være med at være. Så jeg skal vel finde et forladt værksted, og så må det vise sig, hvad der kommer til at ske. Men jeg tror, okay, jamen, vi har allerede fundet det, tror jeg. Hvad i alverden? Okay, det her, det er det forladte værksted, der er her, eller hvad? Okay, ja. Forladt? Det ved man ikke. Okay, jamen, det ser da ikke helt smadret ud. Og der står nissen simpelthen klar herinde og venter på mig. Så der skal vel bare højklikkes og se, hvad vi egentlig så får ud af det. Eller, ja, det burde egentlig så have været det. Så ja, det her var egentlig taget dag 12. What, den gik hurtigt. Jeg havde ikke forventet, at det ville tage så kort tid. Men vi fik 16 spruce og snebolde. Okay, det var nok en af de lidt værre dage, men man kan ikke sælge det her spruce, så det bliver nok lidt værre i længden. Og snebolde, det kan du jo heller ikke få. Så det er to items. Selvfølgelig kan du få spruce i nogle af rangsene, men snebolde, det kan du i hvert fald ikke. Så der kommer i hvert fald være, eller jeg tror ikke, du kan i hvert fald. Så der kommer i hvert fald til at være nogle ting, som bliver en smule rare. Men det var det for den her episode. Hvis I har lyst til at se mere, så må gerne et kæmpe like. Og så ses vi næste gang. Hej alle sammen.